Jeg læser fra det gamle testamente 1931, fra 1. Samuels bog, kapitel 24. Derpå drog David op til klippehøjderne ved Engedi og opholdt sig der. Da Saul kom tilbage fra forfølgelsen af filisterne, blev det meldt ham, at David var i Engedis ørken. Så tog Saul 3.000 krigere, udsøgte af hele Israel, og drog ud for at søge efter David og hans mænd østen for stenbukkeklipperne. Og han kom til forfoldene ved vejen. Der var en hule, og Saul gik derind for at tildække sine fødder. Men David og hans mænd lå inderst i hulen. Der sagde Davids mænd til ham, se, nu er det den dag kommet, Herren havde for øje, da han sagde til dig. Se, jeg giver din fjende i din hånd, så du kan gøre med ham, hvad du finder for godt. Men han svarede sine mænd, Herren lader det være langt for mig. Sig, en gerne gør jeg ikke. Sig, en gerne gør jeg ikke mod min herre. Jeg lægger ikke min hånd på Herrens salvede. Til Herrens salvede er han. David satte sine mænd strengt i rette, og tillod dem ikke at overfalde Saul. Der stod David op og skar ubemærket flien af Davids kappe. Af Sauls kappe. Og bagefter slog samvittigheden David, fordi han havde skåret Sauls kappe fli af. Da nu Saul rejste sig og forlod hulen for at drage videre, stod David op bagefter, gik ud af hulen og råbte efter Saul, Herre konge, og da Saul så sig tilbage, kastede David sig ned med ansigtet mod jorden og bøjede sig for ham. Og David sagde til Saul, hvorfor lytter du til, hvad folk siger? Til David har ondt i sindet imod dig. Der har du dog med egne øjne set, at Herren gav dig i min hånd inde i hulen. Dog ville jeg ikke dræbe dig, men skånede dig og sagde, jeg vil ikke lægge hånd på min herre, til han er Herrens salvede. Og se, fader, se, her har jeg flien af din kappe i min hånd. Når jeg skar din kappefli af og ikke dræbte dig, så indse dog, at jeg ikke har haft noget ondt eller ond forbrydelse i sinde og har forsyndet mig imod dig. Skynd du lurer på mig for at tage mit liv. Herren skal dømme mig og dig imellem, og Herren skal give mig hævn over dig, men min hånd skal ikke være imod dig. Som de gamle ord siger, fra de gudløse kommer gudløshed, men min hånd skal ikke være imod dig. Hvem er det, Israels konge er draget ud efter, og hvem er det, du forfølger? En død mand, en loppe. Men Herren skal være dommer og dømme mig og dig imellem. Han skal sige til at føre min sag og skaffe mig ret over for dig. Da David havde talt disse ord til Saul, sagde Saul, er det din røst, min søn David? Og Saul brast i gråd og sagde til David, du er retfærdigere end jeg, til du har gjort mig godt, mens jeg har gjort dig ondt. Og du har i dag vist mig stor godhed, siden du ikke dræbte mig. Da Herren gav mig i din hånd. Hvem træffer vel sin fjende og lader ham gå i fred? Herren gengælder dig det gode, du har øvet imod mig i dag. Til jeg ved, at du bliver konge, og at kongedømmet og Israel skal blive i din hånd. Tilsværg mig nu ved Herren, at du ikke vil udrydde mine efterkommere efter mig, eller udslette mit navn i mit fædrende hus. Da tilsvor David Saul, hvorefter Saul drog hjem, mens David og hans mænd gik op i klippebogen. Det var det kapitel.